Altså, velkommen tilbage til besøgsgården. I sidste episode, der var vi ved at presse heroppe bagved. Det skal vi op og presse videre på i dag. Det kan ikke komme til at tage ret lang tid, men inden vi gør det, og inden dukken den lige er lettet, for det er jo faktisk høb, vi skal op og presse, så er vi nødt til lige at se, om vi ikke kan få ryddet en lille bitte smule op på gården. Vi skal blandt andet have det der ensilage, der er flyttet. Og kan vi ikke bare lige tage gummigeden til det? Det tror jeg faktisk, vi kan. Nubber vi lige. Sådan. Skal vi lige have den startet op. Skoven løfter lidt. Jeg vil ikke lige kan få bakket ud herindefra. Det er ikke mig, der ligger det. En trillebør kunne måske have gjort det. Men nu tænker jeg lige, fordi at gummigen kan vi sådan set egentlig også lige skal bruge til den næste opgave. Når vi nu alligevel har den. Samle op. Så. Tror jeg, vi fik det hele. Gjorde vi ikke det? Det gjorde vi. Jeg tror egentlig bare lige, vi kører det ind og læser det af herinde i siloen igen. Fordi den skulle vi meget gerne snart have tømt. Og om jeg kommer til at køre det hele op selv, eller om jeg bestiller biogassen til at komme og hente det, det ved jeg rent faktisk ikke nu. Så langt er jeg ikke kommet. Fordi der er jo rent faktisk mange ting, der foregår lige nu. Det så skal nu, det er, at nu når vi alligevel har gummigeden med en stor skovl på, så kan vi lige så godt se, om vi ikke lige kan få givet hesten noget foder. Og hvis vi holder der, så fik vi da skovlen fyldt på gummigeden. Det giver da lidt mere, end hvis jeg bruger minilæsseren, selvom den er noget nemmere at komme rundt med. Jeg ved ikke engang, at jeg kom ind og læse af med gummigeden. Det kan være, jeg er nødt til at køre helt ind i fold. Men nu prøver vi jo lige at køre herhen og se, om vi ikke lige kan få det tippet sådan nogenlunde op i truet, fordi så at de klarer sig en lille bitte smule længere tid, end hvis jeg bare havde brugt enten trillebørn eller min minilæsser. Og måske godt, det kan gå ved her. Jeg kan ramme, eller så må jeg ud af skovl. Det kunne jeg så ikke, nej. Nå, det var jo godt ramt. Det er jeg nødt til lige at have styr på. Lige bare gummiden væk. Sådan. Den kan vi egentlig bare lige køre ind på plads igen. Kunne det godt være, at jeg bare lige skulle finde min minilæsser alligevel, og nu når det gik lidt galt med gummigeden. Den kan vi bare lige sætte her. Den skal vi ikke bruge mere faktisk, før vi skal til at køre kalk. Der kan heller ikke vare længe. Nå, hvor har jeg sat så min minilæsser nu op på den anden gård? Det håber jeg faktisk ikke, den gør. Jeg havde egentlig håb på, at den stod hernede. Det gør den ikke. Hvad med heromme? Det kunne være, at jeg satte den heromme et sted. Det har jeg heller ikke, nej. Jeg ved i hvert fald, at teleskoplæseren den holder op på den anden gård. Så det vi lige gør, det er, at vi har lige 15. Kører fodervognen ud. Det er jo så heller ikke til at komme ind til 15. Sådan. I får den. Kører et eller andet kastende sted hen. Jeg må til at køre lidt herud, og så se om jeg kan få bakket rundt, så vi kan få den væk. Det er lidt svært. Det er ikke så frygtelig meget plads at gøre med. Det kommer i hvert fald ikke til at gå. Lidt frem igen. Så må vi starte med at dreje noget før, så vi kan komme over i bordåbningen og rundt. Så vi kommer der. Eller gjorde vi ikke det? Ah, jeg tror altså ikke, den går igennem. Lidt længere frem. Må der kunne gå igennem? Eller er porten så smal, eller er fodervognen så stor? Den skal vi lige have fundet. Den tror jeg egentlig bare lige, vi sætter her. Kan vi egentlig lige så godt bruge den herhen et eller andet sted igen? Ja, med slangerne, PTO'en og sådan. Så skal vi hen og have fat i vores strøvogn. Så herinde gør den. Lige kan komme ind.
på den spændt på. Der. På med den. ETO og slanger. Det passer faktisk egentlig meget godt, at teleskoplæsseren den holder heroppe. I det heroppe, vi skal op og hente halm. Jeg vil ikke køre alt halmen herned, fordi det er sådan set egentlig køerne, vi skal have strøget mest. Og ikke kalden, og det skal jo byttes rundt på et tidspunkt, når vi nu kommer så langt. Jeg skal lige have min minilæsser herned og se, om jeg ikke lige kan få det her hestefoder på orden. Den her mark her, den gror jo sådan set rigtig fint, og den har fået den behandling, den skal have, så den gerne skulle kunne give en hel masse. Det er så alle de strenge der, vi bare skal have kørt igennem pressen i dag. Der er en til 12 stykker. Der er ikke lang tid, men vi venter lige ind til duken, når den brænder af. Hvor er det så bedst at holde her nu med den her? Lige bakker. Jeg kan bare lige bakke herhen, og så lige spænge den her vej rundt, tror jeg. Men ikke det kunne gøre det, det der. Kan jeg ikke komme til så? Og det kan jeg lige nok. Vi kan lige finde en... jeg kan lige se, hvor min lille minilæsser den er henne. Og den står nok nede på gården et eller andet sted. Jeg har bare overset den. Det er jo de der to baller, kan vi sådan egentlig bare lige tage. Vi får den her startet op. Så kan vi få strøget kaldene, og så kan vi få strøget køerne. Foder, det behøver de ikke noget af. Det har de rigeligt af. Det er altså blevet rigtig godt efter, at jeg har fået den der lidt større fodervogn. Den lille fodervogn, den skulle egentlig bare have taget med herop, fordi jeg skulle sådan set bare bruge ja, til kaldene, men det kunne jo være, at de her foder nok ind til, at vi får byttet om på stallene. Vi lige prøve at se. Så må jeg køre lidt frem og tilbage med den. Den her, den er... Lige se, om vi lige kan få dem der ned i. Det kunne vi godt. Sådan. Den skoblæsseren, den kan vi sætte her. Ind i fenten igen. Jeg er nok nødt til at få fyldt et par baller med i, når vi skal ned til køerne. Vi kan lige så godt få et ordentligt lag med det samme. Nå. Bare lige have det her. Så der er her. Sådan der. Den er sådan ting, der godt bare lige stå der og morse lidt. Vi har masser af halm. Og hø skal vi ikke bruge så meget af. Jeg tror endda, at vi har så meget halm, vi kan begynde at sælge af det. Det kunne måske være en fordel. Vi skal bare lige have fundet ud af cirka, hvor meget jeg skal bruge hen over hele vinteren, indtil vi kan få noget igen. Det ville være lidt dumt at få solgt det hele, og så finde ud af, at vi rent faktisk skal til at købe bagefter igen. Så jeg kunne da sådan set egentlig... kan jeg komme til her? Det kan jeg så ikke, men jeg kan da finde to baller. Det er så kostallen dernede. Og den alligevel bare står der og laver ingenting. Så. Vi kan vel lige nøjagtigt komme imellem her, det kunne vi godt. Det er super dejligt at have sådan et stort skur heromme til halm. Så man bare ved, at man kan gå hen og hente nogle baller, hver gang man skal bruge dem. Så har vi lige de to der. Den. Kan vi sætte den her, så kan jeg køre hen og vende med fenten. Hvis lige ned, og så kan jeg lige så godt strø køerne samtidig. Når jeg er i gang. Nu ved jeg ikke, hvor meget de har taget af to faktisk det hele. Så tror jeg også, de har rigeligt på en stund. Den her igen.
bruge... Så jeg lige kan få dem tippet op i. Det er vist der. Sådan. Oh, vi sætter lige den her ind igen. Og hvad vi skal bruge den hjemme på gården, så må vi lige op og hente den. Og sluk. Så hen i vores dejlige fend igen. Som måske har fået de job, som den lige kan klare. I den tilstand, den er i. Og jeg synes ikke... at det kan betale sig at begynde at få gearkast på den. Det kunne jeg selvfølgelig godt gøre, men jeg vil gerne gemme pengene. Vi har jo ikke så frygtelig mange. Vi har lige betalt afdrag på lånet, så vi er nede på... Og var det 81.600, tror jeg, eller noget den stil. Eller var det 81.1? Det er omkring 80.000, vi skylder på gården. Det er ikke ret mange penge til betragtning af, at det er en stor gård. Jeg kunne selvfølgelig bare have smidt de 14.000 ind, og så er vi endnu længere ned. Men jeg vil gerne lige have det stået. Vi skal også på et tidspunkt i dag, så får vi penge ind for hestene, og vi skulle også helst gerne have penge ind for campingpladsen. Nu må vi lige over og prøve at kigge senere, hvad der er derovre. Vi kan få noget penge i kasse igen. Så... Det var ikke der i hvert fald, det er der tæt på. Kom der over af mod stallen, men det skulle jeg sådan set også gerne gøre, når det begynder at bare... Nogen runde kommer herind. Tror jeg måske ikke helt... Nej, jeg skal altså lige ud. Det ligger ikke så praktisk. Det var da heldigt at være ude og kigge. Den møgdynge, der ligger der. Det kunne have været... Bare hvis den ikke lå der, så kunne jeg have bakket lige for i stedet for. Kan ikke det her, det er bedre? Hvor er det her? Ej, det er kun lige den går ind der. Der er jo nogle store maskiner til forholdsvis lille plads. Jeg prøver. Ikke kan. Jeg kan klare det her. Tror jeg, vi kan. Sådan. Så bliver det distrøget. Jeg lægger også en ordentlig møgdømme derinde. Det skal vi også se, om vi kan få ud på et tidspunkt. Men nu har jeg altså lige en plan om at se, om jeg kan finde min lille... Den er ikke solgt. Jeg kan forestille mig, at jeg har solgt. Men hvis jeg ikke har solgt den, hvor har jeg så smidt den? Det var da alligevel utroligt. Ah, nu ved jeg, hvor den er. Den står der selvfølgelig herovre. Ja, det gør den. Der. Jeg kunne ikke komme i tanke om, hvis jeg har solgt den, og så simpelthen bare glemt alt om det. Den kan vi lige nuppe. Jeg burde måske bare sælge den. Nu har jeg jo to frontlæsser traktorer, jeg har en gummiged, men den her, den er egentlig ret handy at have. Det er de her små ting. Hvor var det nu med handy, hvis jeg kunne flytte den kalkvogn der? Nå, nu skal jeg lige se, om jeg kan få ryddet lidt op i det her. Ja, der er rigelige mad i hvert fald. Men det er så ikke lige helt ramt tro, kan jeg sige. Det var måske også det, man kunne forvente med en gummiged. Det der, det ramte måske heller ikke lige helt troet. Nå, jeg får lige ryddet op her, så får jeg lige strøget færdig, og så skal vi selvfølgelig op og have presset vores mark derovre. Så må den snart være færdig med at strø. Det blev den lige nøjagtigt der. Så kan vi sådan set godt slukke den. Den kan egentlig godt holde der udenfor. Så skal vi op og have fat i vores valgtræk.
Fordi det er en af de opgaver, vi har. Ja, jeg lå bare minilæsseren stå her, da jeg får ryddet op. Det var noget værd, noget jeg fik lavet. Men op at have fat i valtræn, og så skal vi selvfølgelig lige have presset den mark, og så skal vi ned og have fat i fjatten, som står for riven. Og så skal vi jo selvfølgelig også lige have revet vores den anden græsmark, som jeg har tænkt mig at lave om til ensilage. Og jeg vil bruge den sidste ensilagebunker, jeg har. Det kræver så lige at få ryddet lidt op i nogle af de baller, der står derinde. Fordi der står faktisk vist både en halmballe og et par høballer og nogle ensilageballer og sådan lidt. Det skal vi jo selvfølgelig lige have styr på. Så kan vi lukke døren, fordi vi kan egentlig sidde herinde i lidt tid. Ned med pick-up'en, og så skulle den gerne begynde at tage. Og hvor mange baller det lige giver, det ved jeg ikke. Og om vi skal have solgt dem, det ved jeg sådan set heller ikke. Men jeg tror måske, at et eller andet sted så måske være det nemmeste, at jeg egentlig bare tog en tre baller på teleskoplæsseren, og så kørte ind og satte dem. I stedet for at læse dem på en vogn, og så køre ind, og så læse dem af vognen igen. Men jeg tror måske, at det bliver løsningen. Det er simpelthen at gøre det på den måde. Læse dem på vognen, og så køre over. Der kan der alligevel være, jeg tror måske, at vi kan få hele marken op på vognen. Men kan der ikke være en, der kan der være 3, så der kan være en 12-14 baller på den vogn. Jeg tror ikke, det kommer til at give mere af det her. Det vil også være et rigtig fint tal til det, vi selv skal bruge og fodre med. Selvfølgelig kan vi få lidt mere, så er der jo noget at sælge af. Jeg vil køre frem og tilbage og tage hver anden skar. Så vil jeg køre tilbage igen. Så prøver vi prøve at se, hvor mange baller vi egentlig har kreeret, når vi er færdige. I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips, cause that's so innocent. And you kick it up and now I want to show you all what you deserve. And know we got so much to learn. And just like when we said I do, and it's only you that can do it like that. Så er vi ved at være. Det har faktisk ikke givet så frygtelig mange baller. Så jeg ved ikke, om marken den ikke har været forberedt, som den skulle. Det kunne godt være, at når vi har fået presset alt det her, og fået insilleret den anden mark ned. For den anden mark ned, det her tænk mig at pløje om. Fordi vi skal have køerne heroppe, og så ville det måske også være bedst, at vi kunne tage en 3-4 skelet fra den mark, der ligger lige ude for eftersom, at vi kan køre det i siloen her, og det kan godt være, at vi skal bruge bunkersiloen nede i den anden dernede også. Eller nede på den anden gård dernede. Men jeg synes bare, det vil være mest praktisk, at vi har græsmarken heroppe. Nå, vi kan da i hvert fald lige hæve den og få den slukket. Så kan vi jo prøve at se, om vi kan, hvis vi nu lige hopper op på en balle, hvad har vi? 1, 2, 3, 4, 5. Der står på, det er 6 styk. 7, 8. Fordi det kan nok ikke betale sig at læse det op på en vogn, og så køre op, og så læse det af igen. Når det er lige herovre bagved, vi skal over med dem. Så det kan godt være, det måske bare vil være fros. Nå, nu drøner vi hjem med den her. Altså, og så sætter vi den ind. Eller sætter den i hvert fald hjemme på gården. Det kunne godt være, at måske skulle have den vaske lidt. Det kunne være, at jeg skulle have den tømt. Fordi vi skal ikke bruge den mere i år. Det tror jeg ikke, vi skal. Det må jeg jo lige finde ud af, hvordan vi lige gør. Fordi, jeg har jo egentlig plan om at snit det her nede. Eller køre det igennem vores snittervogn, det der ligger på marken, vi skal om på nu. Men det kunne være, at jeg lige skulle prøve at forhøre mig, om der er nogen, der vil have løs ensilage, eller hvad de egentlig ønsker. Så har vi fjatten, kan vi sådan set også lige skulle lukke døren lidt. Fordi vi skal ikke ud sådan lige med det samme. Vi har hernede, vi skal lige have mig i taskerne. Der står stadigvæk hernede, men jeg synes,
Der er så meget lige nu, der skal gøres klar herinde vind. Ja, nu har vi presset hø, og det skal vi selvfølgelig også have fjernet, og vi har det græs heromme, som vi skal have snittet gennem vores lille snittervogn. Sådan. Så kan vi lige få den der foldet ud. Det er heldigvis hydraulisk. Så ved jeg ikke lige, hvordan man skulle kunne risikere at få dem ud, men det han startet op. Sådan. Han sænket. Så må vi lige se, om vi når helt ud til kanten. Det gør vi cirka der. Det kan godt være, at vi skulle køre lidt tættere på. Sådan der. Så skulle vi gerne få lavet nogle ret fine drenge, når vi lige kom ud over det der, hvor jeg lige kørte med brakbusserne. Det skulle jeg så ikke lige have gjort. Men det gjorde jeg så. Fandt ud af, at der nok skal bygges lidt om på den, hvis vi skal have chancer for at slå græs med den. Så det skal vi nok ikke. Så gør vi det bare på den gammeldags måde her. Indtil jeg måske får råd til, eller finder noget brugt et eller andet sted, hvor jeg kan køre med en butterfly. Det kunne være super godt, fordi så kan vi ret hurtigt få slået græs. Men den mark her, den bliver pløjet om, når den er færdig. Vi lige pløjer den om her i vinter, det ved jeg ikke, men den skal i hvert fald pløjes om, og så skal den bruges til almindelige afgrøder i stedet for. Korn. Det kunne jeg forestille mig. Om det så lige er til hesten, eller om det er bare korn til at sælge, det må vi lige prøve at se. Der er ingen grund til at have to så store græsmarker, så kan vi lige så godt få en mark mere, som vi kan få så noget til på. Måske også lidt nemmere at køre her med en Maja Tasker og en solmaskin. Det ved jeg ikke. Det er ret meget nemmere end det her. Men giver det, at det giver nogle fine skar. Men stadigvæk tror jeg altså, at skarne de kunne blive endnu bedre, hvis marken den blev kørt op kalket som man skal, og gødet som man skal. Det er jo egentlig det, jeg gerne vil. Det er derfor, vi pløjer den om. Heroppe er jeg prøver den anden græsmark om, men det er kun for at så græs i den igen. Det kunne være, at vi skulle vente til næste år, så simpelthen bare lige springe over gang. Men så noget andet, og så året efter den græs, eller i hvert fald lige når vi er høst. Det kunne godt være, at vi skulle det, for lige at få en anden afgrøde ned i. Det må vi se, når vi kommer så langt. Så skulle der gerne gå lidt penge ind i dag for heste og camping. Det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig altid til at tjene penge. Åh. Den her vej igen. Og så er det bare at køre en omgang mere, og så er det frem og tilbage, indtil der ligger nogle fine skar her, vi kan tage med nittervognen. Så mangler vi kun en af træk her. Så er den her mark her rigtig fin revn. Der er nok nogle steder, hvor
jeg nok kunne have gjort det lidt bedre. Men det er kun ekstra det her, og jeg har kun slået den mark her, fordi at jeg ved, at den skal pløjes om. Ellers så havde jeg nok bare pløjet den om med græsset. Så havde den nok også været gødet en enkelt gang, men nu tænkte jeg, nu kan vi jo lige prøve at se, om vi kan komme af med noget af det her. Ensilage, når vi får lavet det ud af det. Kør den her vej. Vi kan egentlig lige køre om og så få vasket drivlen. Og den er vi færdige med for i år. Vi er faktisk færdige med mange af maskinerne her den 1. oktober for i år. Det er den her vej igennem, ja. Så holder jeg. Åh, ja. Jeg skulle sådan set egentlig gerne forbi med mig i taskeren. Det tror jeg sådan set ikke lige, jeg kan komme. Nå, vi prøver, om vi ikke kan få vasket. Riven i hvert fald. Hvordan? Og lige vaske traktoren lidt. Den er faktisk ret fin, sådan en fjat, når den lige bliver vasket. Den har en fin størrelse. Jeg ved godt, en 160 eller en 180-90, så har jeg måske også været lidt mere praktisk med flere hestekræfter. Men de har vist traktorer med rigeligt med hestekræfter. Så den skal jeg sådan set egentlig bare køres helt op på den anden gård. Og det prøver jeg lige at vente med. Nu skal vi se, om vi kan få mig i taskerne igennem her. Den vil jeg sådan set egentlig gerne have vasket. Hvor end vi kører herhen. Sætter den her. Og ja, vi kan egentlig bare sætte den her over til hestefronten. Så er han i hvert fald klar til, når jeg er klar. Lige ned hen mig i taskeren. Kommer vi da nok heller ikke igennem med her. Jeg skal til at have flyttet nogle af alle de maskiner. Tror jeg. Det kunne være, at man skulle overveje at bygge en helt ny stald. Kæmpestor stald et eller andet sted. Det er for. Jeg synes faktisk også, at der er jo egentlig en rigtig god stald op på den anden gård. Se, vi har sådan set heller ikke engang fået Airbus-vognen sat på. Det vil vi heller lige gøre. Det er der. Sådan. Ud. Ned og se, om vi lige kan få sat den på der. Et strøm på, ikke fordi det er nødvendigt at sætte strøm på, men simpelthen bare for at ledningen ikke lige pludselig bare skal ligge og flyde. Kan vi nå ud til der? Det kunne vi godt. Så skal vi op og have den sat ind. Eller køre panen hernede. Der vil lige give den en lille skyldning. Vi kommer op forbi vaskeren alligevel. For at se, hvordan det ser ud. Så udenom vores fodervogn. Den vej der er, den tror jeg ikke, jeg skal satse på at komme. Jeg tænker nu, vasker vi den ikke? Vi er oppe, og han sat ind. Nu har den stået dernede længe nok. Den vej her. Her burde vi kunne komme igennem. Ja, så kunne jeg jo egentlig også lige så godt have kørt fjatten op, men jeg synes bare, at majetaskeren, den er lidt mere værd end en Ryu, så derfor vælger jeg selvfølgelig at tage majetaskeren med derop. Med det samme. Jeg har heller ikke været henne at kigge til mit sojadrik. Det behøver vi sådan set egentlig heller ikke hver gang. Fordi den står bare og producerer lige så stille, så længe der kommer noget vand ind, og så længe der kommer noget sojabønner ind, så skal det nok gå alt sammen. Og de her baller her, det kan ikke tage mange minutter at få dem fjernet. Jeg vil køre med, var det ikke 3 af gangen, jeg kørte med sidste gang? Det tror jeg, det var. Selvom 2 måske bare vil være bedre. 3, så skal jeg køre frygtelig forsigtigt. 2, så kan jeg egentlig godt køre lidt stærkere. Nå, jeg vil være her. Sådan der. Og sluk. Så
Fik vi det? Ej, den er faktisk også ret ren. Ja, den kunne måske godt lige have fået en skyller, men det fik den ikke. Nu skal vi ned og hente. Ja, nej, jeg tænkte lige på at tage teleskoplæseren, men det kan vist ikke betale, så vi skal bruge den her op til de baller. Jeg tænkte på, at det vi skal, det er, at der er jo de heste, der plejer at være der. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, der er 10. Så det er jo samme pris, som det plejer. Cirka. Og en derovre, det er 10. Og så skal vi se, hvor mange der er på camping. Fordi der har lige nøjagtigt været ryddet, men det rygtes jo hurtigt. 3, 4, 5, 6. Noget af en sportsmodel, den der. Lige pille logo der foran. Er der logo bagpå? Det er der ikke, nej. Det er ikke nemt at se, hvad det er for en bil. Nå, det er lige mig. Og her står der også en lidt speciel bil. Hvad?